Jeg hedder Perry Mignat. Jeg arbejder for Mignat Farms i Elkmont, Alabama. Vi dyrker omkring 4.200 hektar her i staten. Vi er lidt utraditionelle med hensyn til bomuld. Vi sår bomuld i et overspringende rækkesystem. Vi har et brat mellemrum imellem, og jeg synes, det producerer mere på denne måde. De får mere sollys. Efter at vi har plukket vores bomuld, afpudser vi stilkene med vores Major Cyclone. Vi købte denne slåmaskine, fordi den måltør stilkene i stedet for bare at hakke dem er at skære dem. De er store, og de er grønne, og de er svære at neddele. Tidligere kørte vi almindelige afpudser fra Bush Hogs med et dårligt resultat. De skar frygteligt. Det gør cyklonen ikke. Den hakker dem, kværner dem og spreder dem ud over hele maskinens bredde på en rigtig god måde. Og dermed begynder nedbrydningsprocessen meget hurtigere. Jeg kan love dig, at der ligger et fantastisk ingeniørarbejde bag Major Cyclone. Knivene på denne slåmaskine er virkelig holdbare. Hvad angår den lange levetid, bliver det fantastisk. Vi har sikkert allerede dækket 1800 til 2000 hektar med det sæt knive, der er på der. Jeg kan godt lide den, fordi den har et trepunktstræk. Du har ikke nær så mange problemer med akslen, drivakslerne og den slags ting, hvilket er fantastisk. Jeg kan godt lide det, fordi vingerne kan foldes. Man kan folde dem sammen under transport. Jeg har talt med dem hos Major Equipment. De er gode mennesker. Jeg føler, at jeg kan ringe til dem når som helst. Gode pålidelige mennesker byggede et godt produkt, stod ved det. Det er meget vigtigt nu om dagen. Den gør præcis, hvad den skal. Den er ideel til afpudsning af bomuld. Jeg har på fornemmelsen, at der vil blive solgt en del af dem i dette område. Men vi er stolte af at producere bomuld af en god kvalitet. Det handler om kvaliteten af dine produkter. Det er en god maskine. Jeg vil gerne købe en mere.